God dag og velkommen til Krølles brevkasse. Spørg om hjælp, hvis du er i tvivl. Spørg for hjælpen, den er nær, og hjælp kan redde liv. Man kan ikke klare alle verdens kvaler selv. Stuart kan du regne med, så tag og spørg om hjælp. I dag er det jo vores allerførste afsnit af Krølles brevkasse. Og det har været en god uge fyldt med masser af læserbreve fra jer dejlige seere. Så jamen, jeg ved ikke helt, om vi bare skal starte med at tage nogle breve. Jamen, jeg er jo rigtig glad for, at jeg har fået sådan et rigtig godt seriøst spørgsmål her. Der står: Kære Krølle, jeg har brug for et råd og har hørt, at det er noget, du kan hjælpe mig med. Hvis du ikke har opdaget det, så er der nogle klamme, fede, ulækre, bøsse, homolyder, pitkoder, der går og stjæler folks ting her på skolen. Vær lige over med mig, det er ikke mig, der har skrevet det her. Hvad synes du egentlig om, at folk går og stjæler vores dyrebare ting, og ikke mindst vores penge? Personligt, hvis du ikke havde tænkt dig frem til det nu, forstår jeg simpelthen ikke, hvorfor nogen kunne finde på at gøre sådan noget, og at de overhovedet kan leve med sig selv. Tror du ikke, de mangler en form for selvrespekt, eller bare respekt i det hele taget, over for en selv og andres ting? Jeg håber virkelig, at disse personer snart på en eller anden måde bliver afsløret. Kærlige hilsen, ... og flere punktummer. Ja, nu skal du høre punktum. Ja, jeg synes sgu, det er ret nederen, at folk de går og stjæler. Og jeg kan da godt forstå, hvor sur du er. Ja, så må du låse din dør. Det er det, jeg siger. Lås jeres dør og kom med alt jeres lort ind i pengeskabet. Yes. Så har jeg fået det her spørgsmål fra John. Han skriver: Kære Krølle, hvorfor er Christine så grim? Og John, ved du hvad? Det er nok med årets verdens bedste spørgsmål. Og jeg kan sgu ikke svare på det. Det er virkelig en svær en, John. Det må jeg sige. Men du kan prøve at spørge hende. Jeg har fået endnu et her. For de to nysgerrige tvillinger. Kære Krølle, vi har tænkt på lidt af hvert, så jeg har fået 7 spørgsmål. Hvordan er dit kærlighedsliv? Jo, der er sgu ikke så meget at sige lige der. Kan du anbefale en tandpasta og en Colgate? Hvilken som helst Colgate er altid god. Og hvad med en body lotion? Ja, den stribede fra Matas. Ja, det er jeg sgu ikke forstand på, men det må være det. Og er dine krøller ægte? Og selvfølgelig, det er 100% ægte krølhed, det kan jeg godt sige til jer. Og Niklas krølle, det lyder godt. Ej, tak piger, det var pænt det her. Og så spørger jeg lige, om jeg er klar på at få børn inden for 2 måneder. Siger, det er lidt svært at få børn inden for 2 måneder, så der melder jeg lige pastøser, desværre. Kære Krølle, hvad skal man gøre, hvis en af ens gode venner har åbnet en underlig brevkasse, og man ikke ved, hvordan man skal sige det? Ven. Ja, nu skal du høre. Jeg synes sgu, det er latterligt at åbne sådan en brevkasse der. Hvad fanden tænker han på? Så bare sig det direkte til ham, at du synes, han er underlig. Så har jeg fået her, hvor der ikke står noget navn på. Der står: Hej Krølle, hvem er de dejligste piger på skolen? Og der vælger jeg sgu også at sige pas der. Der er ikke rigtig nogen dejlige piger på den skole der. Og så har jeg fået et rigtig sødt brev her. Der står: Kære Krølle, jeg har opdaget, at du er den sødeste dreng på skolen. Det er derfor gået op for mig, hvor lækker du er. Jeg vil høre, om du vil med på en date. Hilsen Dulle. Jo, nu skal du høre her, Dulle. Det kan vi godt arrangere. Der er mig lørdag aften romantisk middag. Det bliver godt. Det var Krølles spørgsmål. Jamen tilbage. Altså filmer du? Så har vi fået et brev fra anonyme Abdul på Facebook. Han skriver: Det klør i min tissemand, og jeg mener det seriøst. Hvad gør jeg? Jamen Abdul, prøv at gå i bad. Det er jo, ja. Og så skriver han også: Nå ja, så har jeg et crush på Krølle. Det var da sødt. Det Nå. Jamen, jeg ved ikke. Jeg tror ikke, vi har fået flere spørgsmål, så hygge. Ha' det godt, folkens. Ja, hej. Og så... Nu skal du høre et godt råd, jeg fik af min pappa. Spørg om hjælp,
Hvis du er i tvivl, spørg for hjælpen, den er nær. Og hjælp kan redde liv. Man kan ikke klare alle verdens